Oh my god. I det nye år på Baggård Teateret, der har vi masser af dans på programmet. Blandt andet The YouTubers. En danseforestilling om at være YouTuber, men også hvor det går helt galt. Og det ender med at blive et ægte gysermysterie, der skal opklares på scenen sammen med alle danserne. På Baggård Teateret har vi også besøg af Sart Danseteater i samarbejde med Teater Momentum med forestillingen Stol. En danseforestilling, som handler om tillid, både i samfundet, men også i privaten. Hvad sker der egentlig, hvis den tillid forsvinder? På Baggård Teateret får vi også besøg af Don McEnroe og Bjørn Gnu i den ultimative tennisduel. Det skal endelig afgøres, hvem af dem er bedst. De er allerede i gang nu med træningen, både med fingerstrik og wrestling, og de der fine forberedelser, de kan følges på de sociale medier allerede nu. Køb jeres billet på baggårdteateret.dk, og så ses vi nede på teateret.